Ja, det binder ligesom sammen på en måde. Ja. Men skal vi tage det der... Jeg skal bare nå det der... Ja, vil du have den fra starten af der? Ja. Så skal det her igen. Ja, men den vil jeg ikke optage. Gør vi lige nu. Det der. Ja. Er du klar? Ja. Undskyld. Ja, det var for tidligt. Du skal spille de rigtige akkorder. Ja. Det er nemmere, hvis jeg kan høre harmonikaen samtidig. Harmonika?